Hold. Nu. Nå, indsugning. En stor indsugning. Bare åbne munden. Kan man ikke få et bord hæsbord lidt? Jeg tror smidt i halsen. En ballonvind. Ja. Hvad hedder Lisbeth? Hvad så cykel? Faldt du af? Prøv at stille, så det går højst. Det må jeg ikke, så skal man bare ikke sige det. Kommer de? Eller kørte de den anden vej? Kommer nu, ikke? Ja. Velbekomme. Jeg har kørt den anden vej. Ah, okay. Det var lidt mærkeligt. Der er ikke nogen flere bakker. Nej. Ja, men der er den der smalte derovre. Tror jeg, er det ikke det? Eller? Jo, men de drejer. Nå, men så kører de bare ud til den store sti. Skal vi køre med helt ud, eller skal vi dreje til venstre op i halvvejshuset? Hvad siger din tid? Jamen, det er, vi skal køre helt ud. Jamen, det gør vi så. Ja, så er det lidt fint, ikke? Jamen, det er rigtigt. Skal vi lige have en hækkesaks med? De siger, at grøntsager er sundt. Hvad siger Anders? Anders, hvad var det, du sagde, at Palle og Lisbeth kørte en anden vej hjem, eller hvad? Ja, vi kører med til Højnes igen, han tog til. Nå, okay. Så vi skal ikke vente på dem her? Nej. Nej, okay. Da man lige kørte tilbage og ledte efter noget, en taske, ja, som han har tabt. Der er styr på det. Ja, ja. De skulle ned og lede efter den. Så er det godt, de har lygter med jo. Det er jo ikke til at vide. Det må være et sted, hvor der er det er jo et vej at køre hele vejen rundt for at skal se.
Det er vi bare tage samme tur igen i morgen, jo. Godmorgen. Så bliver det lige pludselig meget, meget koldt. Ja, jamen jeg har rygsæk med både jakke og løse ærmer og løse ben. Fordi i torsdag, så er Dallan og jeg var ude, vi skulle simpelthen køre hele tiden, fordi det var skide koldt. Altså, så skal vi have varmen. Det er bare, der kommer til fuld.